Hej alle sammen og rigtig mange gange velkommen. Du skal undskyld. Nej, jeg kunne ikke skide den der. Hvorfor du er så fucking mobil afhængig af det hele? Nå. Så er der Sille. Vil du starte med eller hvad? Undskyld. Hej alle sammen og velkommen tilbage til min kanal. I dag er jeg Sille med, og hun er min veninde. I kender mig måske fra mit liv af. Vi skal i hvert fald ligge noget makeup. Og det skal vi nemlig, fordi at jeg holder min 15 års fødselsdag i dag. Og det var faktisk meningen, at Angel skulle have været med. Ja. Men hun skal arbejde. Okay, starter med at prime mit ansigt. Ja, jeg tager bare sådan en. Den skulle sgu da være fucking god. Den er fucking god. Det er sådan en, hvad hedder det? Charged Water Skin Hydrating Mist. Og jeg bruger sådan, jeg forstår ikke folk, der kun bruger sådan der 4 sprøjter, det jeg bruger sådan 3000. Jeg måtte da kun få 3. Mm. Vi har faktisk efterårsferie nu, og det er rigtig luksus. Det er vildt lækkert, og jeg har fundet en efterårsvlog. Skal vi se glæde til at se? Nej, kan du ikke huske, at vi filmede den der video, Louise? Det er altså, vi gik sådan i 6. eller 5. Nej, 6. Hvor er du sådan der... Ej, fuck, det var sjovt. Men har vi ikke også filmet sådan en, jeg har aldrig her med Angel? Jamen, den blev jo aldrig sådan her. Man. Aldrig. Så bruger jeg den her Bare Minerals, fordi at det er sådan en vildt god en, jeg bare begynder at bruge den anden stop. Hvad er det? Jamen, det er sådan en mineralpuder. Puder foundation. Bruger du foundation? Nej. Sille, det har jeg ikke brugt sådan, siden jeg startede i 9. Der har jeg kun brugt den her. Jeg har ikke engang brugt concealer, faktisk. Nå, det som vi skal, det er, at vi først skal sådan ud og spise nogle og sådan piger. Og så bagefter, så skal vi hjem til mig og have sådan en fest, hvor der kommer lidt flere. Du har rigtig lavet sådan en fin lille gæsteliste. Ja, det er sgu da hyggeligt. Jeg er på den gæsteliste. Jeg er på den gæsteliste. Nå, det er du ikke. Det er du ikke. Jeg savner faktisk at gå i klasse med dig lige. Så da jeg har puttet det på, så sidder jeg lige og slapper lidt af. Ej. Hvad laver du? Mig? Ja, jeg lægger makeup. Sille, vi skal fortælle sådan nogle storytimes og sådan noget. Har du ikke nogen i ærmet, sådan, som du kan huske, vi gjorde på vores fucked up tider? Jeg savner sådan der fucking meget. Sådan... Yes, 9 makers, det blev fucking tørt, seriøst. Det var sådan sidste år, hvor der fuck mange fester, synes jeg. Ja, det var mega grinerende. Eller vi sidder vi og skal se fest nu, men det ved jeg ikke, det er bare noget andet nu. Eller sådan, okay, vi skal lade være med tro, men sådan... Sille, vil du ikke prøve den her egentlig? Hvad er det? Det er en contour stick. Hvor bruger du brown til dig? Nej, du må ikke få den. Jeg spurgte, om du måtte prøve den. Slap den. Nej, men det var... Sille, hun tror, hun må få alle dine ting. Hvad? Altså, jeg har lige givet dig den der, tror jeg. I vejs! Ej, sorry. Yes, jeg har ramt bunden. Hvorfor er det, folk bliver glade, når de gør det? Fordi jeg bliver bare mega stolt over, at jeg sådan har gjort... Ja, hvorfor gør folk det? Jeg føler bare, at det sådan, så har været min money worth-agtig. Prøv at se, det the amount of bronzing we need, Louise. Fuck! ja, vi skal snakke. Hvorfor lukkede du ikke op den der gang? Nå, den der gang! Når man endelig er i mummet, der skal til at fortælle om alle mulige ting, så er det sådan lidt. Så vi vil rigtig gerne fortælle om... Ja, så kom der på nogen! Man kan heller ikke gå all in. Ej, hallo, ville det ikke være for griner, hvis vi havde lavet en venner eller ej? Ej, venner eller ej? Ej, hallo. Gamle fans, eller folk, der har fulgt med i lang tid, ved godt, hvad venner eller ej er. Men sådan der er folk, der ikke har fulgt med i særlig lang tid. Vi lader os ikke, hvad venner eller ej var. What the fuck? Jeg var sådan, what? Jeg troede, alle sådan rigtig kigger, hvis det... Men okay, til jer, der sidder derude og tænker, what the fuck, hvad snakker jeg om? Det var sådan en film, vi lavede i sådan der 5. og 6. klasse, hvor jeg var instruktøren. Jeg tror ikke, at det var, jeg var sej af det. Det var sådan nogle film, vi lavede, hvor det handlede om at være venner eller ej. Og de var sådan der ret grineren. Ja. Yeah. Etteren tog hvad? 25 minutter? Ja, og så var der bare en halv times fra. Nej. Det var toeren. Den tog en time. Det var mere sådan nogle afsnit, ligesom. Det var ikke nogen rigtige film. Men etteren blev bare slettet fra YouTube, fordi de troede, det var sådan en rigtig film, ikke? Det kunne være fucking grineren at lave sådan. Ej, vi var faktisk i 7. klasse, hvor vi var i gang med at lave sådan en til film. Den blev faktisk ret god. Ja. Udnyttelsen. Vi lavede sådan en film, der hed Udnyttelsen. Det var sådan virkelig grineren, faktisk. Mm, den var vildt god. Den var godt klippet, og sådan... Fuck, jeg glæder mig til, at vi skal have mad, Sille. Og så var sushi. Vi skal ud og spise sushi. Det bliver fucking frøden. Ja. Eller vi er bare begyndt at gå ret meget op i træning og sådan. Ja, det er vi virkelig. Eller altså sådan der, jeg skal jo have sort bælte her til jul, ikke? Du er fucking sej. Tak. Så derfor skal vi komme i sådan en god form og sådan noget. Så derfor vi sådan begyndt at gå ret meget fitness og have lavet sådan workout plans. Jeg skal på sådan en workout plan, sådan 10 weeks, altså 10 uger. Ja, præcis. Og jeg tænker at lave sådan lidt en video med det, sådan med resultat hver uge. Ej, det ville være ret fedt. Ja, præcis. Og så kunne jeg se, hvor meget jeg sådan noget tabte mig. Fordi jeg skal faktisk tabe mig 10 kilo. Seriøst? Mm. Hvad har man sagt det til dig? Det har jeg aftalt med min mor. Seriøst? 10 kilo? Mm. Eller sådan derhen i hvert fald. Sige, jeg prøver at lave mine øjenbryn, som de var engang. Gør du? Jeg kan godt lide det. Altså, er vi enige om, at Louises øjenbryn sådan der i den der december-agtige periode? De var sådan virkelig sådan goals. Altså sådan... De var rigtig store og tykke og sådan. Altså det, jeg gør med mine øjenbryn, det er bare sådan, at bruge sådan en eyebrow gel. Altså bare rigtig
dem igennem, fordi jeg har allerede sådan ret mørke øjenbryn. Så jeg rammer bare igennem det her, ikke? Jeg sværger også, at det er verdens bedste med ræg igennem brow. Må jeg prøve? Ja. Den giver virkelig en bryn. Der står også sådan, gimme brow. Gimme brow. En gang, ikke også, der var vi til sådan en fest, hvor der var nogle piger, som var sådan, hey, blander lige en drink til os? Og så var jeg sådan, ja. Yeah. Og så selvfølgelig, så, og så jeg, var fucking... vi var ret, jeg var sådan lidt, jeg tænkte, okay, lad os lige lave en prank. Og så, så jeg lavede den der, hvor det, jeg ville rigtig have blandet sådan Malibu og cola. Fordi det var det, jeg sådan selv gik ud og drak og fucking klam. Hej mor! Hej Liz! Jeg bare tog cola i og sagde, jamen her, der er din drink, ikke? Og så var hun bare sådan der, så sådan en halv time efter gik hun bare rundt og var sådan... Åh, jeg er fuld! Åh, jeg er mega fuld! Og gud, bare gav hende en drink uden alkohol i. Lav lige det trick på en eller anden, det er fucking sjovt. Og så bare var sådan der, åh, der er mega meget alkohol i, du kan bare slet ikke smage det. Ej, vi må altså virkelig lave en get ready with os med Angel også en eller anden dag. Eller bare en video, fordi hold kæft, det er lang tid siden nu. I har vel været med i vlogs og sådan noget. Jo, men ikke sådan en video, hvor vi sådan rigtig sidder. Nej, ikke sådan en video. Ligesom, det var sidst den der True Talk. Ja, det var sjovt. Gå lige ind og se den, hvis I ikke har set den. Jeg vil linke den op i kortet. Kortet? Hvad fuck mener du? Så kommer der sådan en hvid ting ned, og så det er ligesom et kort. Har du aldrig set det? Jo, men det hedder vel ikke linke det op i kortet. Jo, det hedder det der i-kort. Gør det. Na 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 na. Havana na na. Havana na na. Tusind tak fordi I så med. Det gør mig rigtig glad. Og jeg håber at I kunne lide den. Like den hvis I gerne lige vil have endnu en video med Sille. Og så plus Angel der ikke lige er på arbejde. Så tusind tak fordi I så med. Har du noget at sige? Nej. Jeg vil bare lige sige følg Sille Larsen på Instagram. Fuck jeg slår over til sushi. Cut. Åh, det er god kvalitet.